Danmarks dejlige skønne øer, ja, I tilgiver mig nok, jeg har valgt Solskinsøen i Østersøen, til daglig så bliver den nu kaldt Bornholm, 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 du min dejlige. Jeg har lavet fortælle, at de ikke må give mig topkarakter. Jeg vil først og fremmest sige tak, fordi I er kommet indtil videre. Og vi vil bare lige gennemgå det her. Det er roligt, det er vigtigt for os, at både dommerne og deltagerne sammen, så alle får den samme information. Og vi vil lige gennemgå det stille og roligt. Bare lige for at vise, hvem der er hvem. Jeg kommer til at stå på scenen, og så har vi mikrofoner, og så har vi hvis I har nogle praktiske spørgsmål, så er det til tags. Når I går et tidspunkt, skal jeg med lyttjek, så ser Christian, som sidder der. Han befinder sig i kontorvognen på første dag. Nej, det passer faktisk ikke. Det er meget bedre på mig. Det er meget, ja. Yes. Så har vi